faces, worn out places. Hvem er det her? Det er os. Det er jer. Er det alle jer, det her? Nej, det er ikke alle, der skrevet. Mikael er ikke på. Nej, I skal lave en ny. Ja. Prøv at se, man kan lave sådan en fin beskrivelse. Hvorfor fanden er min fik, man? Nej, det behøver ikke være på computeren. Det må godt være, at hånden bare kan læses. Men det er simpelthen til ministeriet. Okay. Ministeriet skal vide, hvad I laver. Vi skal kunne dokumentere, hvad I laver i den her uge. Andet end bare, at der står... Nå, vi har et filmprojekt, der hedder Syretrip. Nej, det var så ikke jeg. Men pynt nu med det. I find it kind of funny. I find it kind of sad. The dreams in which I'm dying are the best I've ever had. I find it hard to tell you. I find it hard to take. Det her kom den her person, der skal cykle. Eller glad for cykle, men det er egentlig irrelevant. Det er mere, jeg tænker bare i en historie om en, der... Det starter, han har optur, det kører for ham. Han har en held. Han er jo godt nok en ensom og sådan noget, men... Da den her held så fortæller, at han har taget dope, der fra det punkt, der dør historien ligesom, eller han falder ligesom helt ned. Og det er egentlig det, jeg synes... Hvordan vil du ende den af? Altså sådan med... Hvad skal vi... Med at give selvmord eller... Ja, altså, vi har en bil, og vi har... Altså, jeg har set Nina deroppe, har sådan en total 90'er cykel. Sådan en, den er hvid, og så er der sådan en lyserød sadel, og så, den er bare så akavet. Skal den ikke være en sportscykel? Nej, det synes jeg ikke. Bare fra the hood. Hvad med genbrugsforretning? Telekomplagt. Du spørger lidt, hvad du synes i film i dag. Asher også. Vi kan gå videre med det storyboard og sådan noget. Så gør vi det. Ja, så gør vi det. Den er så fint. Lad med den morgen. Vi gør det nu så. Vi kan se, om det fungerer. Vi kan se, om det fungerer. Det er lige meget. Vi sætter bare... Kan du ikke tage den der pind med, Hjalte? Vi sætter bare op sådan her. Ja. Hvorfor med kameraet igen? Det er bare en lomme. Men det er ikke noget storyboard med dig. Den er bare her, ikke? Hallo, jeg sidder i en vulkan, mand. Du kan sgu ikke... Høj kæft, mand. Jeg tror, jeg kan få et godt shot sådan her. Tror du ikke det? Jo, det er fedt. Altså, et eller andet med, at jeg ikke kommer cyklerne her. Men du skal lidt længere tilbage. Jeg kan ikke få det med. Det var egentlig fint at arbejde med de andre drenge. Altså, det tager sgu lidt lang tid. Altså, jeg er ikke vant til at arbejde med amatører. Men altså, det gik fint nok. Ja. Måske min telefon med her. Hej. Ja, super. Prøv lige at sætte den igen. Der er cookies. Lad lige kys til Bjarne. Lav det lige. Der er cookies med ham. Fald ud af den her bil, mens den kører. Det kunne være grine. Vi sagde det. Vi kører. Vi filmer først ind i genbrugsforretningen. Jeg ved ikke, hvor meget. Kom og kørende op herfra. Og så jeg forestiller mig, at vi starter med at tage scenen fra bilen. Han ligger sådan rigtig, hvor han bruger den der feeling, at han ligger sådan og kører og sådan, og vi har det der. Men tror du ikke bedst, vi kan lave den fra bilen? Jo, det er det, jeg mener. Den skal laves fra bilen, hvor vi følger ham sådan. Vi skal det her, så men det skal jo klippe. Vi skal ikke kun have én. Altså, vi kan have der, så kan vi have mange rundt. Ja, så tager vi den. Vi skal have en masse, hvor han kører. Med kameraet, kunne du ikke bare sige? Jeg tror ikke, vi kan bruge det her til skid. Nej, det vender vi med. Måske hvis vi skulle tage nogle natshot også. Ja. Hvor han er ude at træne om natten. Ja. Det der, hvad den hedder, den der... hvad den hedder den der sang, den der... Eye of the Tiger. Eye of the Tiger, præcis. Du. Så har han også noget bare gjort. Det er det fede ved den cykel. Det er hele historien om. Han har ikke råd til andet, men... Godt tænke med, det var det mere race. Mere race. Ja, det er det, jeg mener. Jamen, prøv at forestille dig, at du laver den der, Oliver. Vi kunne godt finde den ikke til ham, ligesom... Oksen fra Herning. Åh ja. Eller Herning. Det er svært at arbejde med amatører og sådan noget, men jeg prøver at bære over med det. Og Emma, du kan se lidt af, hvor står du kørende, og så tager du vidt fart. Ja. Hvis du bremser hårdt, så flyver jeg ud. Ja, det mener jeg. Ja, jeg skal nok køre et. Jeg bremser slet ikke så. Jeg lader den bare trille. Men den kunne faktisk ikke accelerere sådan helt vildt hurtigt. Nej, jeg triller bare først. Nu kommer han.